Fredericia har fået en outlet, nærmere bestemt en gourmet-outlet. Og onsdag blev åbningen fejret med snorklip af Fredericias borgmester, Sten Vrist. Sten, tusind tak, fordi du er kommet i dag og vil være med til at klippe snoren. Vi har glædet os rigtig meget og har fået en fantastisk velkomst her i byen på mange måder. Jeg vil sige et par ord bagefter, så jeg tænker, hvis du vil starte. Jeg kan godt starte med at sige, at det jo er nogle super flotte lokaler, I har fået op at stå på forholdsvis kort tid. I underskrev, som jeg forstår, lejekontrakten sidst i februar, og en lille måned senere var I faktisk klar til at indvie en rigtig flot butik. Vi er super glade for og stolte af, at I har valgt at placere jeres butik, den anden af dem, her i Fredericia. Og man må sige, at I har fundet jer en rigtig god placering med god trafik ud og ind af byen. I gør, hvad I kan for at tage vare på vores klode, og det er noget, som vi er rigtig glade for her i Fredericia. I Fredericia Kommune der arbejder vi sammen om de FN 17 verdensmål for en bæredygtig udvikling, som blandt andet har fokus på byrådets strategi Fredericia for verdensmålen fra december 2019. Vi vil gerne være med til at gøre en forskel her lokalt, der bidrager til bæredygtig udvikling globalt. Vi arbejder for at sikre både nuværende og fremtidige generationer i Fredericia trives på alle områder, når det gælder sundhed, uddannelse, beskæftigelse, erhvervsudvikling, byudvikling, miljø, natur og ikke mindst klima. Med de mange ord, endnu en gang velkommen her til Fredericia. Tak. Vi er rigtig glade og stolte over, at I gerne vil være her og være en del af vores handelsliv. Og med de ord, så synes jeg, at vi sammen skal få indviet Gourmet Outlet og byde velkommen til jeres mange nye kunder. Tusind tak, Sten. Og så er noget med, at vi lige holder den bare en smule og kigger over. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Ja, velkommen til. Så er det åbent. Tak for det. Skal vi gøre sådan der? Det er ikke den første gourmet-outlet, der åbnes. Vejle har i forvejen en. Altså, vi har jo en butik i Vejle, og som er main til den her. Den her er så lidt større. Og vi får rigtig mange positive tilkendegivelser fra kunderne, og faktisk også fra folk fra Fredericia. Så derfor så var det oplagt at prøve til her. Jeg skal så være ærlig at sige, at vi var lidt en rundgang rundt og kigge også i Horsens og Kolding. Vi vil gerne have det tæt på, hvor vi egentlig har vores hovedkontor. Men Fredericia var bare et mere oplagt valg for os, fordi at det var lidt, vi følte bare, at der var en god stemning her. Folk er glade og elsker deres by. Og så er også placeringen her. Jeg synes, vi er mega god, fordi den ligger ud til en trafikeret vej. Og alt, der kommer rigtig meget trafik forbi her. Så det, alt faldt ligesom på plads på den måde der. Så det var ret oplagt for os. Den først planlagte åbning af den nye outlet på Vejlevej, den blev udskudt. Vi var ramt af noget corona, og hvad hedder det, af hensyn til vores kunders sikkerhed, så ville vi ikke åbne der. På det tidspunkt, det kunne vi heller ikke, på grund af, at folk var syge. Så vi skød det ikke alene en uge, men faktisk 2 uger, fordi så var vi helt fri af coronadelen der. Og ja, det har vi det bare godt med, at tage den beslutning. Det føles også helt rigtigt. Så, men vi var veldig trippet for og ligesom at komme i gang, og nu er dagen kommet, og vi er bare mega glade og stolte over den butik, vi har. Det var ikke kun Fredericia, der var i spil til den nye outlet. Der var også andre byer i tankerne, men valget endte dog med placeringen i Fredericia. Det var bare mere, det føles mere rigtigt her til en start. Det var egentlig, det har bare føltes helt rigtigt, alt hele vejen igennem, med placering, med byen og jamen alt. Og Sten Vrist, han fik da også overragt en gave. Så har jeg lavet en lille ting her, hvor jeg egentlig godt vil takke dig, Sten, og egentlig selvfølgelig hele byen. Og vi har lavet sådan en lille ting her, hvor vi skriver, at vi er utrolig stolte over at være en del af Danmarks mest spændende og flottest beliggende byer. Vi vil gøre alt for at gøre byen attraktiv, og samtidig så er vi meget taknemmelige over den venlige og mødekommende modtagelse, vi har fået. Så der var sådan en lille ting her. Tusind tak. Så med her. Kigger vi over igen. Ja. Perfekt. Tak for det. Og navnet Gourmet Outlet er der også på en måde modsigende. Gourmet, høj kvalitet, outlet, lavere pris. Og det er faktisk det, det drejer sig om. Hvad er det for nogle varer? Jamen, vi har nogle forskellige produktgrupper. Vi er rigtig stærke inden for øl, vin og spiritus. Vinen har vi faktisk en sommelier, Anna Mette, som er butikschef herinde. Hun er uddannet sommelier og tager løbende kurser i det. Rigtig skarpt til at rådgive inden for vin. Så har vi slik konfektyr, vi har chips og snacks, og vi har også ikke-alkoholiske drikke. Men det er ikke kun en butik, man møder, når man kommer ind.
Der er nemlig gratis kaffe. Så når man har lavet sit indkøb, eller har brug for lige et lille hvil, man kan sætte sig ned og få en gratis kop kaffe. Vi har ansøgt om alkoholbevilling, så vi håber på, at den går igennem, sådan at man kan købe og smage en vin. Måske køber man bare et glas til 30 kroner. Den kunne man godt lide. Jeg køber lige 3 flasker med hjem. Så det der med at have en oplevelse, når man er ude, det er det, vi gerne vil tilføre Fredericia. At man får en fed oplevelse, når man kommer ud i butikken der i går.